Hello. Hi. You are Peter, right? Yes. Okay. I'm Dr. Guess. Hello, Dr. Guess. I'll be your therapist today. All right, so let's get started. Yes. This is where the privacy starts. He's putting you out. Yeah. We'll take 30 to 40 minutes. He'll be fine. He's a big boy. That's all? Jeg er ikke sikker på, at Hollywood er noget for mig. Hvordan, altså? Hvordan var oplevelsen? Specielt. Jeg tror, jeg også lige kom til at tage pigekjolen, den blå. Den var alt for kort, så vi lærte virkelig hinanden at finde den. Ja. Nu skifter jeg. Yeah. Der kommer doktoren. Okay, he seems happy. Yeah? How did he do? He did great. I'm glad to know. He's my best friend, so he needs to be happy. Well, you should book one for yourself. I'll consider it. I'll take his word. Thank you. Bye. Jeg vil sige, det stemte ikke overens med den Peter, jeg så. Han så ikke happy ud. Hey! Hvordan er kroppen? Jeg har set skygge siden af Texas. Lad mig sige det sådan. Jeg har virkelig... Af Texas? Ja. Altså for to stater siden? Ja. Vi slipper rundt på meget. Hvad føler du som et bedre menneske? Som et lækkere menneske? Et mere LA-agtigt menneske? LA Pete? Er han her? Jeg føler mig lidt misbrugt lige nu. Må jeg ned? Nå, skynd dig at få et bad. Så kører vi hjem. Man kan sige, at der er ren røv og trutte i, ikke?